Så er hjulet brækket af min vogn, fordi vi har læsset den for meget, tror jeg. Og man kan låse bagtøjet på dem, sådan så at man ikke knækker hjulene af vognen, hvis man læser for meget på. Men begge cylinder, de er trukket tilbage. Strange. Men som I kan se, så ser hjulet sgu ikke lige så heldigt ud. Det er sgu knækket af, det lort. Men det er jo... Altså, hvor der sættes til, der spilles. Det er min holdning, og det er mit ordsprog. Og det bruger jeg meget. Vognen, den har taget så åndssvagt hele dagen, synes jeg. Kørt mærkeligt, slængert meget og sådan noget. Så det er så resultatet af det. Det er sket lige der. Og så Preben, som kører snitteren til holdt. Jeg synes også, den virker som om den var en lille smule tung træk. Men da det er den vinkel, der kan jeg ikke se det i min spejl. Men den er knækket. Og jeg ved ikke, om man kan se det. Men derinde, der sidder der en cylinder. Den er trukket tilbage, den skulle røre det stykke jern der. Men ellers dejligt. Det er det gøy. Sådan livet. Nu vil vi så se, om jeg får en fyreseddel. Ha? Det er det gøy. Hvad? Det er sgu da altid noget, den ikke er væltet. Men den er helt nede i rygerdæk. Og det ser godt nok ikke særlig lækkert ud, det der. Nå, hoi.